Så kom det, som mange måske har ventet. Det er et slægtskab, fordi alle familier med flere familiemedlemmer af de små slags, de gør klar over, at det der med at stjæle slik fra hinanden, eller i det hele taget bare have fredagsslikket til fredag, kan være et kæmpe stort problem. Så her har jeg altså lavet en med tre aktive låger. En til den lille pige, og så to til mine to store drenge. Og det fungerer bare på den måde, at de får hver en nøgle. For eksempel her. Der kan man se det her. Det var det sidste skab, den gule, der er blevet åbnet. Og så har de selvfølgelig hver deres. En rød til den lyserøde her. Og så en blå her til det midterste. Men nogle gange er det jo ikke nok. Fordi man kan jo måske lige komme ind og fiske et eller andet gennem åbningen. Så jeg har også lavet sådan, at der faktisk er en tyverialarm integreret i. Så når jeg sender en sms til skabet, eller bruger min app, jamen så vil skabet tilkoble. Nu kan jeg lige prøve at gå lidt på afstand. Så når jeg nu ringer til skabet, det kan jeg lige gøre her i baggrunden, så kan I se den lampe, I har henne ved laseren, den begynder at blinke hurtigt. Den blinker hurtigt, så er skabet armeret. Og i samme øjeblik, så har jeg så mulighed for at udløse alarmen. Har jeg heldigvis en nøgle, så jeg ikke behøver så stor at bruge telefonen til at slå den fra. Og så har man så selvfølgelig også mulighed for at sige, når man nu skal fylde fredagsslikket på, jamen så tager man så forældrebrikken, eller hvad det nu er, og sætter på her. Og så kan man så få suppleret op på alle hylderne. Sådan der. Og måske også stjæle for ungerne, hvis det er det, man ønsker. Men uheldigvis, så er der jo lok på, hvad jeg laver her, sådan så at man godt kan lige se, hvad der foregår. Ungerne behøver selvfølgelig ikke at bruge deres nøgler, de kan også bare ringe. Sådan så, at hvis en af dem ringer til deres skab, jamen så er det deres skab, der åbner. Det er lavet på alle sammen, op til 400 brugere faktisk, så man kan jo bruge det til lidt af hvert.